Om mig hvad som jeg kan lide, så bliver jeg nødt til at sige, der er en særlig interessant stimulans, der har gjort mig fuldstændig afhængig. Hver trip er unikt, og det bliver solgt ind i butik. Det er ikke speed eller weed, rigtig gættet homie, det er musik. Jeg siger til dig, musik er mit yndlingsstof. Jeg tager det så tit jeg kan, bruger det lige for jeg vågner op. Ingen tilstand er lige sådan, og jeg kan lide den virkning det har, og jeg kan lide som det påvirker mig. Og uanset hvad ellers jeg tager, så gør musikken alt det andet bedre. Og selv når jeg har taget det i dag jeg viser, så kan effekten være stadigvæk præcis lige så hæftig som første gang. De gamle sagde, min hjerne blev vasket af de rap-song. Så skriv i din avis, når jeg har spillet høj musik natten lang, så tager jeg hjem og lytter nogle flere sange. Nogen de vil kalde det et misbrug, fordi musikken har totalt overtaget min stue. Som bruger støtter jeg en skummel industri, men det kan også være hjemmedyrket økologi. Og jeg skulle ikke have noget problem med at fitte det, men jeg vil hellere fremstille det, putte mit ind i mit yndlingsstof, som jeg tager lige så tit som jeg kan. Jeg bruger det lige fra jeg vågner op. Ingen tilstand er lige sådan. Musik er mit yndlingsstof. Jeg tager det så tit jeg kan. Bruger det lige fra jeg vågner op. Har du nogle gode plader liggende? Yeah man, yeah. Så hvorfor skulle nogen have problemer med de stoffer jeg holder af at tage mig med? I stedet for at stoppe med at tage dem, vil jeg hellere minimere alle gener ved at min afhængighed vil bare ved. Det er som om at jeg kan se på det, at når min tid her omkring er forbi, må det blive på grund af OD på det. Tro helt på det, for hvordan lyder der op i paradis? Jeg tror på der bas i deres glaspip, og det har kostet mig hele mit sparegris, men ofte så får jeg det gratis. Så hvorfor skulle jeg holde mig tilbage, når nu der er så mange genrer man kan smage? Det stof der er min følgesven, måske min ældste ven, og det er der for mig når jeg er svag, fordi musik er mit yndlingsstof, som jeg tager lige så tit jeg kan. Bruger det lige fra jeg vågner op. Ingen tilstand er lige sådan. Musik er mit yndlingsstof, som jeg tager lige så tit jeg kan. Bruger det lige fra jeg vågner op, men jeg har aldrig fået det skidt af den. Er jo en god ting omkring musik, når det slår for du ikke nogen sår. Men når Walkman er flad for batterier, så får jeg abstinenser. Musikken gør mig mellow, og den giver mig energi. Den bruger akustikken for det tomrum indeni, får mig til at lave fjæs som et klimaks. Som når jeg smager noget mad, jeg bare kan lide straks. Men man skal passe på, det er ikke legesager. Ører popper, når man oppe for en højtaler. Og tjek for kvalitet og ordentlig beatrate. Og lad os blive blæst sammen af det shit. Musik er mit yndlingsstof, som jeg tager lige så tit jeg kan. Bruger det lige fra jeg vågner op. Ingen tilstand er lige sådan. Musik er mit yndlingsstof, som jeg tager lige så tit jeg kan.